Yeah. Yo, yeah. Rolig. Simba. Hvad? Løvernes konge, det her. Hey, og velkommen. I dag, der skal mig og Malik simpelthen lave noget crazy. Jeg tror faktisk ikke, det er så crazy. Det bliver ret kedeligt. Tror du? Ja, jeg tror, okay, det her, det bliver fucking kedeligt. I skal klikke ud af videoen. Jamen, det bliver kedeligt for os, men bliver grineren for jer. Mig og Malik, vi skal simpelthen lave 24 timers challenge. Hvor han, Malik? I en båd. Okay, det lyder faktisk ikke som slemt. Prøv at høre, det er en lille bitte båd. Når det er mig, så er det jo motherfucker yard. Altså, det er helikopterplatform, det er swimmingpool. Det er ikke stedet, vi skal. Du sagde, at jeg skulle skaffe en båd til det her. Det har jeg fandme gjort. I hvert fald, Malik han har skaffet en båd, så lad os komme derhen af. Åh, oh, hej. Det er ikke den der båd, vi skal op i, vel Malik? Så er det i hvert fald ikke en del af aftalen. Kigger vi lige, så er der båd. Der er den. Hvor er den, Malik? Hvad er det, Malik? Nej, det er ikke den. Og det skal lige siges til den her challenge her. Vi må ikke spise, vi må ikke have vores telefoner med i 24 timer, og vi skal bare råhygge. Jeg er så klar. Ja. Har du set, hvad fuck båden den hedder? Hvad? Ula. Jeg er godt fuldstændig vanvittig. Det er den. Nej. Prøv nu kæft, det er ikke den båd, vi skal 24 timer i det. Albert, i dag skal vi på søen i Ula. Træde en bord og matros. Ej, hold nu kæft, det hedder båden Ula. Det bliver ikke bedre. Vi har fundet båden nu. Det var heldigt. Ja. Jeg håber, jeg har varmt tøj med. Ja. Så går jeg ombord på Ula. Er du ready? Hold nu kæft, Malik. Malik. Kræftet med en dårlig idé at tage ham der med nogen steder. Kæft, så er vi her. Malik, jeg kan mærke Ula. Ja. Hvad siger du til det, Malik? Det her, det bliver pissekoldt. Det her, det er jo selveste Øresund. Bådene klassiske Sunseeker derovre. Der er en stor Fairline F600 der. Men lad os komme indenfor. Så skal vi ind til båden nu. 24 timer i en lille båd. 5 drenge i en lille bil. Ej, det passer ikke. Nej. Lige derude, for jeg skal lige låse op. Så låser vi lige op. Men prøv at høre. Jeg glæder mig. Jeg har låst op nu. Hvad? Kom ind. Her der kan vi sidde og nyde noget mad, snakke. Vi må ikke spise. Malik, vi må ikke spise for helvede! Skal nok lade være med. Det er jo en lille fiskekutter, I kan se, der er fiskestænger. Jo, det er en gammel fisk. Gammel fiskekutter til de sygeste gutter. Okay. Jeg slår hovedet ind i alt lige nu. Pissehammeren er ondt. Den er ikke særlig stor, altså. Nej, det skal heller ikke være nemt. 24 timer skal vi være her. Uden mad, uden drikke. Vi har direkte kontrol, direkte til NASA herfra, så vi kan snakke med astronauterne. Men i hvert fald, det er jo Maliks båd. Eller, det er Ulas båd. Ula the girl. Ula pigen, vi alle elsker. Altså, vi skal være 24 timer, Malik. Klar til det. Jeg har taget hyggetøj på. Lad os lige lave hurtigt roomtour. Velkommen til båden. Vi giver en lille roomtour. Come on. Hvad siger I herinde? Prøv at høre, vi har det hele. Vi har radioboks. Vi har satellitter. Vi har ikke tænkt os at sejle den her satan, fordi hverken jeg kan sejle. Du kan sgu da ikke sejle. Selvfølgelig. Du sejler ikke væk med os. Altså, jeg skal... Vi er i havnen, Malik. Og lige så snart du falder i søvn, så kan jeg godt love dig for. Så er det Tyskland. Sætter sig til at sove i Danmark. Vågner i Tyskland. Det er det fucking nye, mand. Men i hvert fald, vi har det hele. Røde tæpper. Det er snart jul. Malik. Vi skal sætte timer jo. Åh, ja, for helvede. Vi skal sætte en timer jo. Kom, hvad gør vi? Har du telefon med? Nej, Malik, fordi vi må ikke tage telefon med jo. Rule number fucking one. No food, no phone. Nå, men en iPhone X, det er jo ikke en telefon. Nej! Den kun bruger som timer. Det lover jeg. Nu tænder vi den. Er I klar? Let the games begin. Okay. Jeg har rettet. Her hvor man sidder og styrer. Så hvis mig og Malik, vi lige pludselig keder os, så er det her. Vi har den lyserøde hat. Hvad er det, Malik? Det er Ulas hat. Er det Ulas hat? Ja. Nå, det er Ulas hat. Det er jo Ulas båd, åbenbart. Vi har fået lov til at låne. Det er Ula, eller? Det snakker vi ikke om, eller? Lad os hoppe ned. Kom ned i junglen. Hernede gemmer de vigtige ting, tager. Hvad sker der? Det er simpelthen her, mig og Malik, vi skal sove. Her der kan vi sidde og spille kort, her der kan vi sidde og hygge. Vi har radiator, så er det bare hygge. Albert, hvad skal vi få tiden til at gå med nu? Vi venter bare. På hvad? Den gynger dejligt. Den gynger lidt. Der er gået 6 minutter nu. Det er en lang dag, det her. Så det er 24 dejlige timer i den her båd. Den er ikke særlig stor, Malik. Fucking hyggeligt. Ja. Hvad gør vi egentlig, når vi skal skide? Der er ikke toilet. Prøv at komme med. Efter mig. Flyt dig. Bare se. Hvor er det, Malik? Lige her. Ej, Malik, jeg skider kraftedeme ikke den ned. Jo, må du lade være med at skide, jo. Der er blopperen, vender der ud over kant i en høj fart. Det er min favorit. Det er... Det bliver mørkt lige om lidt. Det der er, det er simpelthen, at vi ikke må gå ud for bredden. Ud for hvad? Bred? Vi må ikke gå over på den anden side. Det... Før der går fire... Og hvis der er ingen, der gør det, Malik, så skylder han den anden 440.000 kroner. Hvad nu, hvis jeg har glemt noget i min bil? Så fuck det! Ja! Ja! Let's go! Malik! Ja! Der er gået 11 minutter! Yes! Er vi færdige nu? Nej! Altså, vi keder os allerede. Eller hvorfor man får sådan helt økulderen, ikke? Malik, han er... Malik! Malik! Ja? Hvad fanden laver du? Hvad skal du? Vi havde fucking regler om, man ikke går over landet, mand. Du er lige gået over, jo. Nødsituation. Du er nødt til at overholde vores regler. Ellers skal vi ikke lave det her shit her. Jeg er på båden igen nu. Nu skal jeg ind og sove. Jeg kan stå og holde øje med alle folk i hele havnen.
Så hvis der kommer nogle mennesker, vi ikke kan lide, så siger vi smut! Jeg er tilbage! Og nu skal jeg ned og sove. Ja. Kan du ikke give mig en pude? Hvor har vi pude? Den med sømændene på. Det er min pude. Hvad er det? Ledninger! Ja, ja. Jeg henter timeren, Malik. Jeg bliver i den her position, indtil der står 24 timer på det ur. Mm. Der er gået 23 minutter nu, og det føles som en evighed. Ja. This is nice. Jeg er sulten. Kan vi ikke spise noget mad? Nej, vi kan ej. Malik, jeg tror ikke, du forstår det. Der er en regel. Kan vi se en film på fjernsynet? Nej! Okay. Anton ligner en panda. Anton, hallo! Jeg er ikke Anton, Malik! Det er du nu. Ja, så ligger vi her, Malik. Nej. Hvad siger timeren? 28 minutter. Der er kun gået 28 minutter, Malik! Der er 23 timer i fucking nu. 23,5. Godnat her fra kahytten. Albert han sover lige. Han ligger der. Men jeg har fundet noget sjovt. Jamen, det er... Der er Ramachan. Og det er mit yndlingsprogram. Og den ser ikke engang. Fandt er det, der larmer? Det er noget. Malik! Vi må ikke se film. Hvad er det også for en film, du har sat på? Det er en god film. Vi går ingen steder. Malik, forstår du? Vi må ikke se noget film. Nej, det forstår jeg ikke. Det mener jeg, jeg mener det. Hvis vi skal fuldføre den her... Vi laver en aftale. En film, og så ser jeg ikke mere. Okay, men ikke så højt, jeg prøver at sove. Hørte I lige nogen, der sagde noget? Albert sover igen. Jeg går i gang med min film nummer 2. De snakker kun om mad, og jeg er ret sulten. Jeg tror, jeg har en idé. Så skruer vi lige lidt op her. Men den mangler nu. Satan. Albert, jeg finder mig aldrig hernede. Jeg elsker snacks. Det er godt, det her. Ja. Hallo. Sluk det der. Jeg ved ikke, hvor Malik er. Malik? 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 Du har ikke set Malik? Nej. Okay, nøj. Han er ikke gået herop. Han havde ikke set Malik. Malik? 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 Nej. Hvad laver du? Ikke noget. Jeg ligger bare og slapper af. Hvad er det, du har der? Det er ikke noget. Du må godt være sød og lukke den der låge igen. Hvad er det, du laver? Malik, har du taget mad med? Nej, jeg fandt det. Albert, gå nu væk, og du må godt lige tænde fjernsynet igen. Ja, farvel blev du sagt. Man kan ikke tage med nogen steder. Jeg hørte dig godt. Ja, men man kan ikke tage dig med nogen steder, Malik. Jo, det er mig, der har taget dig med i dag. Men det er Ulla på kigger. Ulla. Albert! Hvad er der? Jeg sidder fucking fast, og jeg har krampe i lår. Jeg ynger lidt. Matros. Malik, du må ikke have nogen telefon! Hvad? Ikke nu, Albert. Jeg har det ikke særlig godt. Har du ikke det? Nej, jeg er lige ved at skaffe 2 hovedpinepiller. Der er gået 2 timer nu, tror jeg. Det er koldt, og jeg er forkølet, og jeg har hovedpine. Men det bliver seriøst nøjeren koldt at sove her. Men vi gør det. Det kan godt være, at du har det dårligt, er syg. Ja. Men jeg er motherfucking sulten, Malik. Det er også. Vi skal være søde mod Malik, fordi han er syg. Nej, hallo. Der kommer han fandme. Der er han fandme. Hvad er det? Nej! Hvem er det? Jeg har aldrig været så glad for. Hvad? Jeg må ikke gå ned til dem, vel? Nej. Hvad er det, du laver, Malik? Nej. Der er småkager. Kan de må godt komme ombord hurtigt. Du er sød. Hvad fanden laver du på min båd? Helvede. Skal er det Sejers båd? Plejer da lige mest at sige det til mig. Det var fordi, vi ikke gad have Sejer med. Undskyld. Hvad laver du? Jeg blev sulten. Altså, hvorfor skal jeg være på en båd 24 timer? Fordi vi kan. I'm on a boat, motherfucker. Hvad har I snakket om? Vi har snakket om, at Malik skal være far. Hvad? Det... Det er seriøst, det er derfor, jeg er med det. Jeg skal ikke være far. Jo, du skal. Tillykke! Familie! Sejer, har du pillerne med? Nej, dem er ikke med. Men altså, det er sgu hyggeligt. Lidt ægget. Ja. Jeg tror også, det ved jeg ikke lige med at løse. Hvad? Det ser stort hyggeligt. Hej, jeg har gået 24 timer. Ja. Nu er klokken 20:45, og jeg har fået det meget dårligere. Hold nu kæft, Malik. Det drengene er ikke kommet med piller. Vi har ikke fået noget at spise. Vi har kun fået snacks. Jeg kan ikke sove her. Jo, du kan. Nej, jeg tror jeg må sove. Malik, jeg sover her ikke alene. Det er en challenge, hvor vi begge to skal være her. Malik er helt fucked. Jeg ved ikke, hvad der sker. Malik, vi sover her. Ja. Hvor er du? Jeg er inde i TV'et. Hold nu kæft. Jeg er herinde. Jeg sidder lige og vasker hænder og børster tænder og... Men hvorfor har du ikke fortalt mig, om vi har et rum derinde? Jeg tænkte, det ville være sjovere, hvis du sked i vandet. Vi har Scanlines-kasketter, mand! Nu hygger vi! Når du er syg, Malik, så er der kun én ting, der dur. Det er lejrebålsangen. Vi har lejrebål her. Nej. Vi har lejrebål her. Du.
nu ligger vi os til at sove. Ej, klokken er 22. Bort! Så er vi nødt til at sove. Lad os gøre det. Put it time. En sand cowboy sover altid med hat. Hvor er det godt. Godnat blev der så. Nu sover vi, og så stopper vi op i morgen, og så er jeg forhåbentlig rask igen. Godmorgen, venner. 19 timer og 40 minutter. Malik! Hey, vi er stået op nu, vi er på bunden. Jeg har det bedre i dag. Kan du have sådan en snacker? Så du bare tager snacks med? Nej. Skål, Malik. Ej, der må jeg sige, Malik, der er så for meget, og det er pis godt, det der. Malik! Hvad så? Hvorfor er der den der lyd? Hvad for en lyd? Nu skal du bare høre. Vandet, der skvulper op mod bunden af båden. Hey! Nu drukner vi ikke. Nej, Malik! Det er solen! Malik, kom! Solen er der! The sun is back. The sun is here. Here comes the sun. Jeg skal skide. Nej, det kan du ikke. Jeg gør det nu. Nej, Albert, du skal ikke gøre. Hvad? Albert! Hvad? Jeg har lige købt en båd på Den Blå Avis. Nej. Jo, den kommer nu. Jeg købte den på telefonen, og nu er den her. Jo, den er pakket ind og sådan noget. Det er en julegave til mig selv. Hold nu kæft, Malik, det kan du ikke. Nu kommer den. Nej. Du må også godt få lidt af den. I kan bare stille den der. Lidt længere. Hold kæft, jeg elsker internettet. Hør her. Der er gået 24 timer! Woo! Malik, vi har overlevet. Om 5 minutter, ikke? Så vi er ved at pakke sammen nu. Kæft, hvor vi stolte. Farvel, din dejlige båd. Vi må gå over på den anden side nu. Det må vi. Woo! Victory! Prøv at høre, vi har overlevet 24 timer i en båd. Vi fryser stadig, det er mega koldt. Tak fordi du så med. Smid et like, så kan det være, at vi laver en ny 24 timers challenge et sted. Så skal mig og Malik i hvert fald ud og have noget god mad, fordi jeg er fandme sulten. Det er jeg ikke. Jeg har snakket den. Hey! Husk at like. Farvel, Ulla. Vi kommer til at savne dig, Ulla. Farvel, Ulla!